Ved du hvad? Jeg kommer da lige i tanke om, at jeg har en god ven på motorkontoret. Flash er den hurtigste af dem derinde. Han kan tjekke den på 0,5. Det håber jeg. Det her er virkelig en kamp mod uret, og hvert minut tæller. Vent. Er de alle sammen dovendyr? Du lovede, at det her ville gå stærkt. Hvad siger du, at fordi han er dovendyr, så kan han ikke være hurtig? Jeg troede, at alle i Zootropolis skulle være lige, hvad de ville. Flash, flash, hurtig som en smash. Fedt at se dig, gamle dreng. Tak i lige måde. Hey, Flash, du skal lige hilse på min nye ven. Skatter, jeg har glemt, hvad du hedder. Betjent Judy Hopps ZPD, hvordan går det? Det går faktisk da fint. Så godt, som det nu kan gå. Hvad? Bare hænge på. Kan jeg gøre? Jo, jeg vil gerne have tjekket endnu. For dig? Jo, jeg vil gerne have tjekket. I dag. Jo, jeg vil gerne have tjekket en nummerplade. Det haster helt vildt meget. Selvfølgelig. Hvad er nummeret? 29T på pladen. 29THD03. To. 9. THD03. T. HD03. H. D03. D. 03. 0. 3. Hey, Flash, vil du høre en vits? Nej! Ja da. Okay. Hvad kalder man en kamel med tre pukler? Det ved jeg ikke. Hvad kalder man en kamel? Med tre pukler. Med tre pukler. Gravid. Det var sjovt, det var sjovt. Men kan vi ikke nok koncentrere os om sagen? Hey. Oh, vent. Priscilla? Åh, oh, nej! Ja? Flash? Hvad? Kaller? Nej. Men en kamel med tre pukler. Gravid! Okay, fint. Kamel sjov vits. Gider med du ikke? Tre. Hver. Ja, hurtigt. Så. Mange tak. Tony THD03. Arti. Den er registreret til Tundraby Limousineservice. En limo hentet 8 ton, og limoen er i Tundraby. Vi skal til Tundraby. Super duper, gammel dreng. Elsker dig. Skylder dig en tjeneste. Kom nu, vi må have sad inden myldretiden, og er det allerede aften?